Hun var spilleren i centrum efter en pragtpræstation for Colin Q. Hvad fuck skal du dig i dag? Det er fremragende. Det er fremragende. Du er kun hende, der måtte i dag. Lotte Troelsgaard var den helt store forskel på banen, da Colin Q hjemme tog imod BSF. Det var en kamp, hvor der ikke var billige point til salg. Begge hold havde nemlig brug for alle de point, de kunne få, inden nedrykningsspillet i næste weekend går i gang. Det er super vigtigt for at komme tilbage på sporet. Godt nok talte den kun et point for os begge to, jo, da pointene bliver halveret her efter sæsonen her. Men altså, vi skal spille om med nedrykning, og jeg tror ikke rigtigt, det er gået helt op for os, at det er det, det handler om. Et skidt forår har kostet slutspilsmuligheden for BSF, så nu må kæmpe om at undgå nedrykningen. Efter 12 minutter af kampen ser man noget af grunden til det. Ubeslutsomhed og dårlig kommunikation giver Lotte Troelsgaard chancen. 1-0 til Colin Q, som skulle få meget mere glæde af Troelsgaard senere i kampen. Først er det dog BSF, som bare 2 minutter efter får slået hurtigt igen. Et indlæg fra Louise Priergaard ender til sidst hos Simone Johansen, som udligner føringen. Resten af halvlejen var egentlig bare til at smide væk, men til sidst er det alligevel igen Colin Q og Lotte Troelsgaard, som er rigtig tæt på. Et 1 ved pausen, hvor BSF havde det meste spil, men Colin Q med den største chance for at komme foran. Lene Terp benyttede pausen til at sætte den tekniske, velfunderede midtbanespiller Ditte Jørgensen på banen. Her ligger hun bolden for fødderne af Troelsgaard, som afdribler BSF's Anne Petersen og scorer til 2-1. Lotte Troelsgaard var dog langt fra færdig. Kort tid efter er det igen Ditte Jørgensen, som finder Troelsgaard i dybden. Tredje scoring af den tidligere OB-spiller, som virkelig var i hopla. Jeg tror, jeg står de rigtige steder, og jeg synes, jeg løber der, hvor jeg skal, og finder de rigtige huller. Og så tror jeg bare, jeg skyder på alt i dag. Beskedenhed var der dog ingen grund til, for Troelsgaard stoppede ikke ved de 3 mål. Her bliver hun assisteret af Camilla Andersen, og så står der 4-1. Få minutter før tid er BSF-forsvaret så igen på hælene. Ditte Jørgensen dribler i højre side, finder Camilla Andersen, som finder Rikke Bøtcher, så nærmest tramper sig igennem til en afslutning. God redning i målet. Camilla Andersen igen med bolden, så lander hos hvem andre end Lotte Troelsgaard. 5-1 og 5 scoringer af Troelsgaard. Lotte, det var vel en af de bedre kampe? Ja, det synes jeg. Jeg står i hvert fald, hvor jeg skal være i dag, og score 5 mål, så det er fedt. Og det endelig kommer gang i det. Dermed fordoblede Colin Q spilleren sin målhøst i dette års 3F-liga. Hun skal dog score et par stykker mere, hvis hun skal op på andenpladsen i den statistik, for med 1 minut tilbage af kampen reducerer Anna Sanjunva til 2-5 med sin 12. sæsontræffer. Det ender dog ikke på kampens udfald, som altså ender 5-2 til Colin Q.